Vi har netop hædret 5 af vores dygtige studerende og 2 af vores talentfulde forskere, fordi de med deres indsats på universitetet gør en forskel i samfundet. Men det er ikke kun de folk, der arbejder inden for de gule mure, som gør en forskel. Hvert år uddanner Aarhus Universitet flere tusinde unge mennesker, som bruger deres viden, kreativitet, ihærdighed til gavn for os alle. Hver en sætter de deres aftryk på samfundet, og nogle af dem formår det at gøre i helt særlig grad. Det er de helt særlige aftryk, Aarhus Universitet markerer ved at udnævne en æresalumne. Det har vi gjort siden 2008, og bag mig ser I de første 12 æresalumner på universitetet. De har vist sig som store kapaciteter, der i kraft af deres faglige, såvel som deres menneskelige egenskaber, har påvirket udviklingen af vores samfund. Det gælder bestemt også dagens æresalumne. Som kant med i historie og samfundsfag var det naturligt, at han i første omgang dedikerede sig til undervisningen på Viborg Katedralskole. Men hjerteblodet, det lå i den politiske verden. I 1981 fik han første gang titlen som folkevalgt, da han trådte ind i Viborg Amtsråd. 9 år senere blev han amtsborgmester. En titel, han bevarede helt indtil amterne blev nedlagt i 2007. Herefter spillede han en meget central rolle i at opbygge de nye regioner. Han var regionsrådsformand for Region Midtjylland helt frem til 2017. Undervejs også formand for Danske Regioner. Hele 8 gange kåret af Dagens Medicin til at være den mest magtfulde person i det danske sundhedssektor, hvilket i øvrigt er 1 gang mere end tidligere statsminister Lars Løkke Rasmussen, hvis der nu er nogen, der skulle føre regnskab. De fleste har måske allerede gættet. Årets æresalumne 2021 er Bent Hansen. Vil du venligst træde frem, Bent? Kære Bent, du har påtaget dig et enormt ansvar i dit politiske liv. Du har været med til at opbygge regionerne og samle kommunerne, erhvervsliv og offentlige institutioner på tværs af hele Midtjylland. Du udviklede sundhedssektoren og styrkede innovationsindsatsen med fokus på iværksættere og etablerede virksomheder. Aarhus Universitet har haft et omfattende samarbejde med dig, forhåbentligvis til gavn for begge parter, i hvert fald for os. Du er kendt og respekteret i den politiske verden som en dygtig og ærlig forhandler, altid med fokus på målet. Jeg havde jo selv fornøjelsen af at sidde over for dig ved forhandlingsbordet. Det var, da Universitetets Forskningsfond for nogle år siden købte Kommunehospitalets grund, hvor vi lige nu udvikler den nye universitetsby. Hvis man havde håbet på at få lidt alumnerabat, ja, så blev man skuffet. Som altid var du garant for et ordentligt og redeligt forhandlingsforløb, med et lunt glimt i øjet og et godt jysk handelstalent. Vi er altid på jagt efter alumner, der kan agere mentorer for vores studerende. Da du stoppede som regionsrådsformand i 2017, så sagde jeg til dig, og nu gentager jeg, hvis du skulle have glemt det, men jeg sagde til dig, at nu er der mulighed for, at du sætter tempoet langt nok ned til, at de unge kan følge med. Jeg er ikke helt sikker på, at du er der endnu. Tempoet er måske sænket den anelse, men du er stadig særdeles aktiv, blandt andet i flere forskellige bestyrelser. Og hvis jeg kender dig ret, så sker det med fuld ildhu og engagement. Du er et fremragende forbillede for vores studerende og alumner, og det er med stor fornøjelse, at jeg kan udnævne dig til æresalumne 2021 på Aarhus Universitet. Udover et diplom, så får du også en smuk glasskål her på bordet bag dig, som er skabt af kunstneren Tobias Møhl, som er som et udtryk for din nye titel som æresalumne. Kære Bent, endnu en gang hjertelig tillykke. Og nu håber jeg, at du vil indtage universitets talerstol og adressere hele forsamlingen. Bestyrelsesformand Conny Hedegaard, rektor Brian Bech Nielsen, mine damer og herrer.
Det er med meget stor glæde og taknemmelighed. Jeg står her og takker for den meget ærefulde udnævnelse til årets æresalumne ved mit universitet, Aarhus Universitet. Som Brian tørt konstaterede for godt halvandet år siden, da han ringede og fortalte mig om universitets indstilling, og jeg citerer, der blev du godt nok stille. Det mindes jeg ikke at have oplevet før. Citat slut. Og han havde ret. Jeg var og er dybt beæret og rørt. For præcis 52 år siden sagde min kone og jeg her i den samme smukke aula til immatrikulationen. Det var for mig et enormt stort øjeblik. Landsbydrengen fra Tem, det var jo verdens centrum for mig, fra Tem station, der nu befandt sig på ny fremmed jord, i en for mig meget stor by, og i nogle fantastisk spektakulære rammer. Det var en drøm, der gik i opfyldelse. Da jeg blev student, synes mine forældre, at nu er jeg nået langt, men nu må da hellere tage den næste skridt lidt mere sikkert, nemlig få en kontorelevplads hos postvæsenet. Den fik jeg faktisk. Men jeg sprang fra og søgte ind på universitetet. Det kom jeg aldrig til at fortryde. Universitetet åbnede en helt ny verden for mig. Den konkrete, praktiske viden, som jeg var rimelig god til at tilegne mig, blev udfordret på en helt anderledes metodisk måde, med en helt anderledes metodisk tilgang. Det at tage udgangspunkt i forskellige teoretiske skoler, at analysere problemstillinger og hændelser herudfra, at arbejde ud fra en approach, at lære videnskabsteori osv., det var for mig en kæmpe omstilling i den måde at arbejde med og tilegne sig ny viden. Det krævede mange timers forberedelse og mange bekymringer, om det nu var rigtigt, eller jeg bevægede mig i en forkert retning. At flere lærebøgerne samtidig var på fremmedsprog, det gjorde udfordringen for en matfysstudent endnu større. Så omstillingen fra TH Langs Gymnasium i Silkeborg til Aarhus Universitet var enorm. Det var som at træde ind i en ny verden, hvor det drejede sig om at undgå at miste modet og troen på, at det var noget, man kunne klare. Men heldigvis kom jeg igennem både historie og samfundsfag. Jeg brugte min kandidatgrad aktivt som gymnasieelev i 12 år ved Viborg Katedralskole. Bare lige for at minde om det her i Aarhus, Danmarks næstældste. Aarhus er kun nummer 3. For mig en fantastisk tid, hvor alt det, jeg fik hældt på universitetet, blev direkte anvendt. Men fra 1990, hvor jeg blev fuldtidspolitiker, blev de arbejdsmetoder, jeg har lært på universitetet, brugt helt anderledes. Men den metodiske tilgang, den grundige, fyldestgørende forberedelse, den fra gymnasiet tillærte pædagogiske præsentation, det blev for mig helt afgørende redskaber til at få tingene til at ske og lykkes, men nok også parret med en vis portion stædighed og tro på sig selv. Fra regionernes dannelse i 2007 blev Aarhus Universitet en helt afgørende samarbejdspartner for Region Midtjylland og dermed for mig. Det unikke samarbejde, samarbejdsaftalen mellem universitet og region, og hermed også mellem universitet, hospital og region, med flere hundrede fælles professorer, er uvurderlig i bestræbelsen på at tiltrække og fastholde de bedste specialer til Aarhus. Det er også grundlaget for, at Aarhus Universitetshospital i sidste 13 år er kåret som Danmarks bedste hospital, målt på faglig kvalitet. Og det er også grundlaget for den sundhedsfaglige forskning, der i stort omfang foregår i Aarhus, og vel hvert år omfatter i størrelsesorden 800-900 millioner kroner. Men der er tre særlige highlights i samarbejde med universitetet, som jeg gerne vil fremhæve her. For det første, fusionen mellem Ingeniørhøjskolen og universitetet. Alt det faglige forarbejde har de to institutioner gjort til perfektion. Men tilbage i 2009 stod den politiske accept og godkendelse tilbage. Undervisningsminister Bertel Haarder var imod. Han ville selvfølgelig som minister ikke gøre sit ressortområde mindre,
Christine Antorini, som var Socialdemokratiets undervisningsordfører, var også imod. Der var noget med nogle university colleges, som var vigtigere. Så ministeren spillede selvfølgelig det kort, at han ikke ville bøje sig, hvis ikke Socialdemokratiets ordfører var enig. Så en fredag eftermiddag mødtes Ove Poulsen, direktør for Ingeniørhøjskolen, Laurits B. Holm her fra universitetet, Nikolaj Vammen, der på det tidspunkt var borgmester i Aarhus, og jeg, vi mødtes på mit kontor i Viborg. Jeg benyttede så det direkte telefonnummer, jeg havde som formand for Danske Regioner, til Helle Thorning, og understregede over for hende, hvor vigtig denne her sag var for Aarhus, for Region Midtjylland, men i særdeleshed trak jeg også det partipolitiske kort. Og at det var rigtig vigtigt for hende, at hun fik Christine Antorini til at skifte holdning. En halv time efter ringede hun tilbage og meddelte, sagen var i orden. Det glemte Antorini aldrig, kunne jeg mærke, når vi mødtes. Beslutningen om placeringen af partikelterapianlæg i Aarhus er et andet eksempel. I oktober 2011 sendte Aarhus Universitet og Region Midtjylland en fælles ansøgning om placering af et partikelterapi-acceleratoranlæg placeret ved Aarhus Universitetshospital. En konkurrerende ansøgning kom fra Rigshospitalet i København. Sundhedsministeren, som nu også hed Bertel Haarder, ville ikke tage stilling. Så han nedsatte et internationalt bedømmelsespanel bestående af 5 anerkendte eksperter på området. Rigshospitalet var ikke i tvivl. Selvfølgelig skulle sådan et anlæg stå i København og ikke i provinsen, som de så brømt formulerede det. Men de tog fejl. Det unikke faglige fællesskab mellem naturvidenskab på universitetet og den lægefaglige ekspertise på universitetshospitalet gav et klart stærkere fagligt grundlag for placeringen af anlæget, hvor både fremtidens kræftpatienter kunne få den bedst tænkelige behandling, og anlæget kunne også anvendes forskningsmæssigt af fysik på universitetet. Derfor var ekspertpanelets anbefaling entydig i forhold til placeringen i Aarhus. Jeg vil gerne understrege, uden at det virker for pralende, jeg er sikker på, at betydningen heraf ikke kan overvurderes, når udviklingen af stærke vidensmiljøer i Danmark på det her område i fremtiden skal bedømmes. Det tredje er det, som Brian har været inde på, salget af Tilde Kommunehospital til Forskningsfondens ejendomsselskab i 2016. Salget burde være det mest oplagte af alle salg. Universitetet var den oplagte bruger i fremtiden, for på den måde at fastholde det unikke i et universitet med en samlet campus. Desuden var der en lokalplan fra kommunen, som netop rummede og pegede på denne mulighed. Men statsforvaltningen for Region Midtjylland ville det anderledes. Den krævede, at regionen lavede et åbent udbud, så andre også kunne byde. Hvem disse andre kunne være inden for lokalplanen, kunne de godt nok ikke svare på. Det førte til en række forhandlinger mellem regionen og statsforvaltningen, som selvfølgelig i mellemtiden var flyttet til København. Her kom min historiske baggrund mig til gavn, i det jeg måtte holde en rimelig lang forelæsning om regional udvikling i almindelighed og den historiske udvikling i Aarhus i særdeleshed. Særligt måtte jeg forklare den kendsgerning, at der er 2 institutioner, der har været helt afgørende for Aarhus' udvikling, nemlig havnen og universitetet. Hvis statsforvaltningen nu ville forhindre et direkte salg, kunne jeg forudsige for dem et sandt politisk ramaskrig. Denne politiske risiko ønskede de heldigvis til slut ikke at tage, og salget blev gennemført til stor tilfredshed for begge parter. Selvom Brian og jeg, som sande jyder, begge vidste, at prisen var omkring 800 millioner. Men vi skulle slås om den sidste halve million. Og derfor blev salgsprisen 807,5. Jeg kunne have fremhævet mange andre samarbejdsrelationer, men samlet set foregik alt i gensidig respekt og med en forståelse af, at vi var hinandens forudsætninger for succes. Men Brians fornemmelse for universitetets økonomi fornægtede sig dog aldrig. Det er mit store håb,
at de mange tusind studerende i fremtiden på universitetet vil få samme store udbytte af deres studietid, som jeg fik. Nemlig en dyb faglighed, et stærkt fundament at stå på gennem hele livet, altså at søge i dybet den faste grund. Det åbner unikke og de allerbedste muligheder for et godt liv. Viden går aldrig af mode og vil altid være forudsætninger for udviklingen af vores samfund. Endnu en gang tak for den store ære, der er blevet mig tildelt. Jeg er dybt taknemmelig. Tak for ordet.